Olderup-talen i Pastor Faurschou's referat. På en dejlig skær sommerdag som denne ville det være fristende at tale til en flok unge som jer om fuglene, der synger, om blomsterne, der dufter. Ja, disse sandheder kender I måske selv. Måske jeg dog kunne tale derom, sådan at I synes fuglenes sang lød kønnere og blomsterne duftede endnu dejligere. Sådan vil jeg nu ikke tale. Dels fordi så mange har slået sig på den slags tale i år, der jo også er urisikabel. Dels fordi blomsterne ikke har duftet for mig i år, og fuglenes sang ikke har nået mit øre. I stedet for må jeg tale om noget, som jeg så usigeligt gerne havde ønsket mig fri for at behandle. Vi sang før, ja, vi elsker dette landet. Og med en sværre, der talte Roma midt imod. Nu tier den sværre, der skulle have talt. Så må jo en anden tale. Inden jeg tager fat, så må jeg forudskikke den bemærkning, at jeg taler helt på egne vegne. Lils Buk har ikke censureret mig, jeg taler ikke på gymnastikskolens vegne. Og så begynder foredraget. Det hændte i fjor, at en vestjysk bondemand skar halsen over på sin kone og sine børn, hvorefter han løb ud i en af plantagerne og hængte sig. Man ved, at han forud havde sagt, at han havde set Hitler sidde i vejgrøften og stirre på sig. Han mente, at livet ikke var værd at leve, når det nu ikke kunne leves frit. Et sådan menneske kalder man for vanvittigt. Den største rystelse, jeg i mit liv kom ud for, indtraf ikke den 9. april. Det er jo hen før, at en fremmed her har besat landet. Sådan har vi haft 1.000 år at vende os til. Og hvor folk kan komme ind, kan de også komme ud igen, om døren ikke går i baglås bag dem. Nej, den store rystelse fik jeg et par dage efter, da aviserne i hovedstaden nåede frem til det afsides sted, hvor jeg bor. Jeg havde ventet, at de var udkommet i små, tarvelige udgaver og med sørgerand. Men de var som ellers. Og da spurgte jeg mig selv, er det ikke os selv, der fælder vores egen dødsdom? Det er uundgåeligt her at nævne Hitlers navn. Han er en af verdenshistoriens største skikkelser. Det tyske folk. Hvordan er det? Hvordan var det? Det er Hitler, der har gjort det til, hvad det nu er. Og han har vundet frem, ikke som en plump general, men fra først af ved ordet, det levende ord. Tyskland har ikke nogen ukendt soldatsgrav. Nej, for Tyskland har ham hos sig, over sig. Jeg har lyst til at vende et kendt ord om og med henblik på Hitlers værk sige, just i forliset bor sejren. Hitlers første hemmelighed er troen. Hitler er en religiøs skikkelse. I fiaskoens situation skrev han Mein Kampf. Det vil sige, da troede han heftigere end nogensinde før. Han er arkitekt af fag. Han ser ej ruinerne, men kun den nye bygning, han skal få til at vælve sig over disse. Et mærkeligt indisk ordsprog går ud på, at enhver fødsel er forvarsel for en sig nærmende død. Kontra Jesu ord om kvindens glæde over barnet. Hitler ser omvendt på det. Enhver død giver plads for nyt liv. For Hitler er parlamentarismen gift. Demokratiets hovedsynd er, at sandheden skal være uden risiko, uden fare. Parlamentarismen tror på påske uden langfredag. Hitler må og skal agere og agitere. Han er som besat. For den, der ikke er med i besættelsen, er hans tale som delfiske orakler. Den uindviede vil sammenligne ham med præstinderne, der under påvirkning af giftige dunster udstøder uartikulerede lyde. Men det andet mærkværdige ved Hitler er, at han styrer sin besættelse ved klogskab. Han er brændende kold. Hvad er parlamentarismen? Hvad er den nu? En genial idé, der er blevet til en blot økonomisk affære, hvor målet blev at tage fra den, der har, og give til dem, der passer på ikke at få. Parlamentarismen har
intet ansvar. Den placerer dette hos alle, altså hos ingen. Der er ingen stationsforstander. Toget kører, når det vil. Henrik Ibsens ord, en sandheds gennemsnitlige levealder er 20 år, lader sig nu overføre på parlamentarismen. Folkestyret kunne ikke mere. Denne parlamentarisme slog Hitler ned på. Og nu med hensyn til Danmark. Vi her i Danmark troede ikke mere på parlamentarismen. Stauning ovlede for et års tid siden ud over landet, at diktaturet ikke kunne komme ind her i landet uden over mange lig. Nå, ja, ligene var jo til at tælle, og Staunings var ikke blandt disse. Diktaturet blev indført her en dag mellem 3 og 5. Nu blev Tyskland bare en nabo. Åh, goddag, nabo. Godt en vær, nabo. Hvordan har du sovet i nat, nabo? Nu er det ganske nødvendigt at tale, for nu er der visse andre, der for godt kan tige. Stauning udleverede sit demokrati til Hitler. De røde faner kniksede, straks de så et nazikors. De radikale har takket regeringen, fordi den 9. april skånede os for lidelsen. Men hvad er lidelse? Afrevne lemmer og så fremdeles. Ja, men jeg ved af en større lidelse at sige, nemlig at fædrelandet skulle forgå. Det er os selv, vi skal holde dom over. Demokratiet ligger på lidt parat. Jeg er ikke ked af det. Jeg har ikke haft børn med det. Om jeg skulle tale ved begravelsen, ville jeg slå på kistelåget med min knyttede næve og sige, hvad har du gjort ved dine ungdomsidealer? Jeg sørger ikke over demokratiets dødsfald, men over Danmark. For er det gået nogen værre end os? Vi fik Hitler og beholdt Stauning. Dette bedrøver mig for fædrelandets skyld og for Tysklands. Der har fundet en svigten sted af diktaturets egen idé. Den 9. april tilbød man os venskab med pistolen for brystet. Jeg tror, at Fritz Clausen er en dansk mand, men han ved ikke, at det nazistiske styre ikke kan importeres. Hvad gjorde Stauning? Det gamle testamente har ikke kendt herr Stauning, for i rigsdagen bevidnede Stauning Tyskland vor forståelse og sympati. Jeg har i et af mine skuespil replikken "Sejren retfærdiggør alt". Jeg havde ikke troet, at skulle føle denne sandhed så bittert som nu. Hvad var det, der skete den 9. april? Vil Tyskland vinde vort venskab, var det meget uheldigt i formen. Nogle måneder i forvejen undertegnede vi med Tyskland en ikke-angrebspagt. Det kostede os vort ansigt i forholdet til det øvrige Norden, men vi troede, det var dette offer værd. Og så kom den 9. april. Da Tyskland under verdenskrigen faldt ind i Belgien, vakte det en verdensforargelse. Men nu? Ingen. Ikke engang vi selv forarves. Nu får vi at høre, der taler om nye stater, unge nationer. Unge. Hvilken alder er de vel i? Lømmelalderen. Man vil nu have os til at tro på, at der skabes en ny verden. Det samme ville man efter verdenskrigen, der opstod en sagførerverden. Nu råder en soldaterverden. Og begge de verdener er lige gamle. Hvad skal kernen af Danmarks folk nu gøre? Skære halsen over på sig selv som hin vestjyde? Vel, det vil gå sådan tåleligere på dommens dag, end dem, der nu lever højt af Danmarks nød. Men der består en stor trøst. Sandhed bliver ved at være sandhed, uanset sejr eller nederlag. Uret bliver ved at være uret, og vold bliver ved med at være vold. Vi må da ej beruses af det, der sker. Den gode Gud har gudskelov også opfundet historien. Tænk på prædikerens, der er intet nyt under solen. Men altså, hvor der vil være sandheden tro, den ved, at vi nu engang er danske. Hvad skal vi gøre? Vi skal bare holde fast ved dette. Vi skal finde alle lyspunkterne. Lad mig blot nævne et par her. Vore danske soldater den 9. april.
og vort lands første soldat, kongen. Han var sig selv tro, kernedansk er han. Og Gud forlader mig min synd, dette lyder som smiger, men jeg vil også nævne Niels Bukh. Han viste os alle lige før en hær af skønhed og glæde. Betagende var dette, de blåklædte piger, solen, de farende skyer, den stride blæst, og fanebæren, der holdt fanen trods blæsten. Den stride i en blæst, som netop Dannebrog lever i. Det mundre, frodige danske folk, som vist har en særlig redeligheds- og retfærdssans, må ikke forgå. Men forløbig, hvad da? Havde tyskerne? Det kan vi ikke. Hverken i kraft af vores natur eller for vores kristendoms skyld. Men tyskerne må vi indtil videre vise korrekthed og kulde. Det må vi indtil disse vores gæster er ude igen, for de har overfaldet en værveløs. Hvis eneste synd var, at vi troede på en traktat. Siden kan der vel komme en tid igen, hvor vi måske kan blive venner. Men først må vi mødes som lige mænd.